trist derhen. Jeg havde mindst 10 vilde heste på slæb. Jo, hvad nu det? Er ikke igen. Det næste, som der sker, at det banker på min krop. En fremmed mand råber mit navn. Jeg overgiver mig helt til denne mand, som siger stop. En overlæge tager mig i sin favn. Man skulle tro, at der var lys, når tiden den var inde. Men sådan skulle det ikke vise sig. Man famler og man søger, at tiden ved at rinde. Nej, ikke nu, min ven. Du kan tro nej. Nej, nej. Og ved min seng på hospitalet ser jeg mine kære. Bekymrer sig om vi og vel. Bare det at trække vejret i samme atmosfære er en gave og sikkert held. Er 1,92 meter, er ikke højt, når man ligger fladt og alt er forbi. At guderne skal vide, at jeg havde det rigtig sløjt, men taknemmelig over endnu en amnesti. Man skulle tro, at der var lys, når tiden den er inde, men sådan skulle det ikke vise sig. Man famler og man søger, at tiden ved at rinde. Der er ikke nu, min ven, du kan tro nej. Der har jeg så lært af denne episode, at vi skal leve her og nu. Vær i nuet, lyt og se på dem, du møder i din periode. Man skulle tro, at der var lys, når tiden den var inde, men sådan skulle det ikke vise sig. Man famler og man søger, at tiden ved at rinde. Nej, ikke nu, min ven. Du kan tro nej, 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 nej. Yeah. Og nej, og er der nej.